højre stå så tæt sammen. Det skal I øve jer. Ja. Skal vi lige prøve noget? Nu prøver jeg lige at placere jer, så skal I blive stående, sådan som jeg tæller jer. Okay. Slik din hånd. Kom. Stiller dig her. Og så selvom der kommer en, der står tæt på dig, så skal du bare blive stående med fingrene nede i siden, og så kigge ned på dine. Og du må ikke sige et ord. Ikke et ord, eller en lyd, eller en bevægelse for dig. Du må kun trække vejret. Se, at du kan ikke engang finde ud af det allerede. Stil dig så ret. Kig ned i gulvet. Så er vi benene. Nej, det skal jeg ikke. Stiller dig sådan her. Du gør helt ligesom Oliver. Kig ned i gulvet. Armen langs siden. Du må gerne trække dig op. Sådan der. Kig ned i gulvet. Ikke noget med at fnise. Og alle dem, der sidder udenom her, I er helt stille. Sådan, armene ned langs siden. Ikke mange ned. Sådan. Du skal bare kigge på gulvet. Og I skal røre. Der skal være kontakt her. Lad være med at komme der sammen. Sådan der. Hallo. Sådan. Så bliv lige stående, Louise. Sådan der. Kig ned i gulvet. Sådan der. Ned i gulvet, armen ned langs siden. Stiller dig sådan der. Ikke snakke, kig ned i gulvet. Oliver. Kasper. Stå helt stille, kig ned i gulvet. Armen ned langs siden. Kun træk vejret, ikke grine. Kig ned i gulvet. Jo, det er det, jeg skal sige til dig. Kig ned i gulvet. Sådan. I skal ikke snakke med hinanden. I skal bare have hænderne ned langs siden. Det kan du godt. I rører ikke ved hinanden overhovedet her. Sådan. Sådan der. Og er det ikke også Louise, du hedder? Jo. Sådan der. Kig ned i gulvet. Ses. Sådan. Kig ned i gulvet. Hvad venter? Så er den sidste. Du er den sidste. Det kan du godt. Så går det til den bedste plads for dig. Stiller dig sådan lidt skråt her. Og rundt. Kom med det. Jeg står ikke ned sammen til en rundkreds. Bare ned med hovedet. Vi står ikke i en rundkreds, vi står i en meget underlig form. Alle sammen står helt stille. Jeg vil ikke se nogen bevægelse nu. Og heller ikke nogen, der fniser. Hey, Thomas. Så træk vejret helt ned i maven. Træk vejret helt ned i maven. Og helt ud. Så al luften kommer ud, indtil du ikke har mere. Alle sammen prøv at gøre det, mens I bliver stående. Træk vejret ind, og så al luften ud. Er det svært? Det er svært at holde koncentrationen. Men prøv at høre. Nu skal jeg lige fortælle jer noget sådan. Når man skal synge, så står man tæt sammen. Og det er ikke en undskyldning for, Oliver. Det er ikke en undskyldning for, når man står tæt på folk, at man skal stå og fnise. Bare fordi man står sådan her. Du kunne lige så godt stå op ad en dør.
noget, det er et menneske, du står bag. Ikke den her sang. Du er simpelthen noget af det mest tøsede, fjollede, jeg ved på i hele verden. Fedt. Nu sveder vi. Tror jeg lige. Jeg græder. Ej, prøv at se, hvor gode de er til det herovre. Står med hovederne helt sammen. Uden at fnise. Nu fniser de, hvis vi kigger på det. Men uden at fnise, det er altså sagt glad.